The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Spillet. Så 1-0. Ej. Oj. Det er godt presset. Det er så. Nå, så. Oj, muligheder. Godt presset af Vanløse her. Og så skal den ind i feltet. Oj. Røget på stregen. Her. Skal jeg ind i boksen nu? Der er den der! Ej! Vandløse, så skal den være der! Nej, hvor det ringe! Hvor er det ringe? Det er godt, El Nasser har. Udmærket.